Nå, men vi skal bare lige have lavet en mødeaftale i næste uge så. Og jeg kan se, at kalenderen den er jo dejligt fri, så jeg finder bare et tidspunkt, ikke? Ja. Godt, skal vi sige tirsdag? Det er sgu ikke, der er på meget. Nå, okay. Nå, så tager jeg bare en af de andre dage. Nå nej, for fanden, jeg skal jo selv, jeg har lige nogle indkøb, jeg selv skal have ordnet her. Og også en budgetoverflytning her. Nå. Ja, og der er også lidt noget dernede. Ja, jeg har besøgt det administrative team her. Okay. Og så har jeg dialog med det. Ja. Det er jo... Nå, men Marianne, kan du så ikke booke i kalenderen, så ses vi bare på mandag? Ja. Hej hej. Du sætter bare 10 eder af til det, ikke også? Jo. Vi skal jo fordele de her opgaver. Jeg tænkte, skal vi ikke lige gøre det hurtigt? Jo, det kan vi. Så det her på netværk på skolen, det skal jeg nok tage. Ja, indkaldelse til et teammøde, det tager jeg mig af så. Jamen, vi skal møde med Severbyen. Den snupper jeg lige. Okay. Så er der bestyrelsen, der tager... Ja, så skal vi have redigeret hjemmesiden. Den tager vi ikke, skal I? Jo, gør vi det. Nu er vi i gang. Kan vi så ikke også tage udvalgsmøde? Jo. Det gør vi da. Ja, det tager vi. gør vi. Tak for det. Jeg skal nok til at være. Hej. Det var da ærgerligt, de andre ikke kunne komme. Hej, Ulla. Jamen, I har jo ikke accepteret den der kalenderinvitation. Nej, det er da meningen, vi skulle komme. Ej, du ved da godt, at vi kommer. Eller hvad? Jamen, kommer du? Ja, klar. Ja, Jamen, jeg... Til dig selv?